Vi startede andelsselskabets intelligent energistyring i 2012, og formålet var, at vi synes der manglede en åben platform for data. Princippet er, at data skal være tilgængelige for forbrugeren. Når vi måler på en varmepumpe, så skal forbrugeren have adgang til de data. Der skal være en fri udveksling af de grundlæggende data, sådan at virksomheder af forskellige slags kan hjælpe forbrugerne med for eksempel at spare noget energi. Og så skal de jo kunne bruge de data, som er i husholdningen, selvfølgelig efter aftale med forbrugeren, for at kunne spare energi eller optimere i husstanden. Så vi har lavet det her andelsselskab for virksomheder, som gerne vil arbejde inden for det område og udveksle idéer med hinanden og prøve at udvikle hele det her område i en åben ånd, sådan at det skaber værdi både for virksomhederne og for kunderne, for forbrugerne. Jamen altså for forbrugerne kan det være en idé på sigt at kan få overvåget sit varmeforbrug mere detaljeret end det bliver i dag. Man kan også som forbruger få et overblik over, jamen er der noget galt med anlægget? Man skal ikke vente til næste serviceeftersyn, men man kan få det at vide faktisk med det samme. Så der vil helt sikkert være nogle gode argumenter, også for forbrugeren i dag, at være med i sådan noget her. Energiselskaber, som sælger energi som varme eller el, jamen de vil kunne bruge det her, for at de også kan tjene penge og lave nogle nye forretningsmodeller. Vi har jo dels nogle IT-virksomheder med, de vil jo gerne prøve at være med i det her produktudvikling omkring, hvad er det for noget IT, man skal lave. Altså, det er jo lidt sådan, at man skal lave apps til telefoner, nu skal man så lave en apps til en varmepumpe. Får vi nogle virksomheder ind i det her, som kan sælge nogle af de her smart grid-ydelser som det her, jamen så kan det være en fordel for elselskaber. Så på lang sigt, så tror vi på, at det simpelthen er nødvendigt, at man finder nogle løsninger. Og det her det er så en af de mulige løsninger, der er, som vi forsøger at arbejde på den her platform. Jeg går selv med sådan et billede ind i mit hoved. Jeg startede med at købe LP-plader, så købte jeg CD'er, og nu streamer jeg. Og det er lidt det samme, vi ser i det her. Der sker noget teknologisk udvikling, altså, og så pludselig, så er det egentlig noget helt andet. Så streamer jeg i stedet for, at jeg går ned i en forretning. Og her, jeg forestiller mig også om nogle år, jamen, så køber man ikke en varmepumpe, så køber man varme. Og det kræver sådan nogle systemer her.